De Royale ligger i forvejen lidt til en af Slagelses virksomheder. Den har nemlig leveret lamper til kongeskibet Dannebrog. Vi i Den Royale, som størstedelen af Danmarks befolkning, er, at vi tror på kongehuset og er stolte af det, de præsenterer. Den 16. september får de ansatte hos støberi- og ventilvirksomheden Frese i Slagelse muligheden for personligt at hilse på de kongelige, når regentparret besøger byen. Det er jo sådan lidt sjov fornemmelse. Jeg har vist det frem masser af gange, når vi har kunder og alt sådan noget på besøg, men det her det er jo sådan lidt mere specielt. De Royale besøg er en oplagt mulighed for at få en masse detaljer på plads. Mange af de forberedelser, som vi har gjort os, har været ting, som vi allerede har haft på papiret, som så også selvfølgelig er blevet fremskudt i forbindelse med besøget. Det vil sige, at vi har fået lavet den trap, som vi skulle have lavet senere i året. Men medarbejderen har dog fået én ordre: nyvasket tøj. I løbet af de 25 minutter besøget hos Slagelse-firmaet Vare vil regentparret også få mulighed for at få indblik i den ca. 66 år gamle virksomheds historie. Jamen, det er en film, der ligesom fortæller om koncernen. Da 75% af Freses salg består af eksport, er det begrænset, hvad virksomheden konkret får ud af besøget. Altså, vi får jo ikke det store salg ud af besøget. Det, vi regner med at få ud af besøget, det er rent markedsføringsmæssigt intern branding. Men sikkert er det, at det bliver en glædens dag den 16. september. Vi er jo stolte af det, vi går og laver her, så et eller andet sted er det jo en ære for os, at vi blev udvalgt til, at dronningen kommer her og kigger på vores virksomhed.